Vi kalder altså Pelle. Det er forkert sang. Hej dinoer. Hej sammen. Hej alle dinoer. I dag spiller vi noget blodball. Nej, ikke. Jeg elsker den. Du søger, Bud. Jeg kan ikke finde noget engelsk. Jamen, jeg har ikke noget strøm. Fuck mit liv. Okay, jeg har lige 1%. Wow. Jamen, så søger du sgu da også. Vent, please sig, jeg kan nå til. Det er en tromme. Så okay, vi skal fucking lave en tromme. Hvordan fuck gør vi det her? Det vil jeg også her, ja, i dag. Okay, jeg tænker, vi bruger læger. Læger? Hvad er det? Okay. Kan du lige lave læger her i det, og her, og her. Så der skal være 2 gange. Eller 3 gange mere. Oh my god, det er lige meget. Hvad laver det her? Jeg forstår det altså ikke. Du forstår selvfølgelig ikke nogen skid. Vil du høre en historie om en? Der var engang en dino. Hun kan ikke forstå noget. Og hun hedder Lagitze. Nej, hun hedder Ida, fordi hun var fucking Ej, okay. Klip. Durum. Jeg får lyst til durum. Ida, det er ikke sådan, det skal være. Det er ikke sådan, det skal være. Det er sådan, det skal være. Det er ikke sådan der. Trommer, det er jo bare. Jeg kan godt lide, at du selv laver fejl, Bud. Jeg tror ikke, jeg skal det. Det skal have her. Jeg forstår altså dig. Du står bare der. Hvis jeg laver det her, så laver du selv fejl. Det her, det ligner bare et cirkeltælle. Vi skal ud. Bud. Ja, så kommer til at ligne. Det kommer til at ligne. Bud, jeg sagde, at vi ikke skulle bygge et cirkustelt. Det var ikke endnu. Det var først til fastelavn. Fordi der kom der 2000 børn. Som der har bestilt billetter. Hvorfor er det så god musik i baggrunden? Det ligner sgu, når jeg under nogle trommer det her. Okay. Jeg kan blive. Og vi skal have nogle arme. Det ligner fucking Minecraft-kage. Nej, vi skal bare. Jeg har en idé, Bud. Nu har jeg fået sådan en fantastisk idé, som vi kommer til at vinde med. En dreng, der spiller? Ja. Det var simpelthen en af tingene. Nu ved alle det, Bud. Ja. RIP! Heldigvis er det ikke hemmeligt. RIP på 2016. Hej, okay. RIP på 2016. Jeg laver ben på lige det. Nej, det... Hun skal sidde ned. Jeg fucking sidde ned. Hun er godt nok slat ben. Hun er godt nok smuk. Er det en han eller hun? Det er en pige. Wow, hun er stor arm. Det er sådan... Jeg strækker min arm. Det er sådan, jeg lærer at få strækket min arm. Det er min nye gymnastikmåde. Vi skal ikke gå i krig med det. Så jeg laver gymnastik. Laver du nu noget? Ja. Så laver jeg lige drengens hår. Pigens. Så pigens mener. Jeg har helt glemt, det var en pige. Oh fuck. Oh my fucking god. Hej. Jeg tror altså, du skal have et hårstykke der, fordi ellers er det godt nok så dumt, at der er noget sort bagved.
Ida, vi skal gå. Hun er smuk. Hun er Jamen, en... vi skal ikke det, Ida. Hvad? Vi skal have gulv. Hvad for nogle gulv skal hun sidde på? Der skal hun... Noget stenagtigt. Nej, jeg har en idé. Hvad var det her? Vi kan lave sådan en tæppe, hun sidder på. Ja. Og så nej, jeg sætter lige græs som jord. Så vi kan lave det der tæppe. Sådan. Vi sidder på et tæppe og øver. Så er der en, der skal gøre sådan her. Skiller mig den gør det. Sådan der. Det er gået 5 minutter. Rip egentlig. Det er musikken, der ryger i det. Kun fucking 1 minut til at fylde alt det her pis. Kom så, Buden, vi skal... Glem nu bare alt det der pis. Jeg glemmer alt det der præcis. Så kom og byg det her. Det er smukke tæppe. Der vi har ikke nok til det. Vi har ikke så meget. Jeg er ligeglad. Så må noget af tæppet bare være jord. Fat det. Hun sidder på transporter. Hun sidder på jeg laver jord. Eller jeg laver tæppet. Okay, så vil du lave det helt alene? Nej. Jeg tror godt nok ikke, du kan nå det. 15 sekunder. Bud, lad os skynde os. Nej, okay. Det var kun lidt fail. Det er bare legendary. Fuck, det er legendary. Det er godt nok smukt. Jeg elsker det. Smuk. Hvad fanden er det for nogle trommer? Og hvor er armen henne i det? Vil du ikke have? Nej, der var... Ej, den er flot. Ej. Alle giver os bare på. Flot. Den er flot. Den er fucking flot. Okay, den vil jeg faktisk give O på. Okay. Han er faktisk noget langt. Nej. Jeg gider ikke. Hvorfor holder han ikke det? Han holder jo ikke. Og man kan ikke være så rig, og hans hår. Hvad er det her så? He hat. Nå, han er i gang med at lave musik. Bum, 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 bum. Hvad fanden er det her? Han mister sit øje. Ida. Hun ligner en pige, som der spiser den kage. 2 sekunder. Jeg pauser den lige, fordi der er alt for mange til videoen, der holder til det. Wow. Okay, ham der. Hvor gammel er han? Jeg tror, han er noget med 8. Se. Fuck, du er Stino, ven. Vi er dinoer. Fuck, du er sej. Vi kom på... 2 sekunder i pausen. Ja, vi kom på andenpladsen. Og hej folkens. Håber I kunne lide videoen. Smid et like, hvis I godt kunne lide videoen. Subscribe, hvis I godt kunne lide... Subscribe, hvis I vil. Hvis I vil mere, må jeg selvfølgelig gerne subscribe, like og kommentere video. Ingen hate, det betyder bare, at du selv er dårlig. Puff, ses Stinoer. Hej. Programmet er sponsoreret af Pepsi Max. Pepsi Max. Ja, okay. Det var nok.